dag skal vi snakke om sund livsstil. Vi snakkede med 3 mennesker, der er nogle gode eksempler. Vi tog interview med Herman Walsson og Álfheiður Freyja. Men først, vi snakkede med Solveig Eiríksdóttir. Vi tager afsted om Sola, der er den bedste vegetarrestaurant på landet. Hun underviser os om god madvaner. Kan du fortælle os lidt om dine produkter og hvad er så sundt ved dem? Alle mine produkter er organiske, det vil sige, de bliver lavet på meget sund måde. Og vi prøver på at have dem helt uden konserveringsmidler, farvestoffer og andre usunde stoffer. Hvornår begynder du at sælge dine produkter, og hvordan får du den idé? Jeg begyndte at sælge dem i 1900. Nej, det var i 2004. Og det begyndte således, at jeg var ved at undervise folk, hvordan de kunne lave mere sund mad. Og så var det, at de mennesker, de sagde, vi synes, der mangler lidt mad, så vi kan gøre det selv. Og derfor var det, at jeg fik lavet min produktlinje. Hvor kan vi købe dine produkter? I kan købe dem i Hagkøb og Boms. Spiser du kun råmad? Jeg spiser 95% råmad. Får du mere energi ved at spise så sundt? Ja, det får jeg. Jeg står op klokken 6 om morgenen og går på arbejde. Og tit kommer jeg først hjem ved 8-9-tiden om aftenen, uden så meget har sat mig ned. Så jeg har meget energi. Morgenmad er det vigtigste måltid. Hvad kan vi spise i morgenmad, så vi kan spise sundt? Om morgenen så spiser jeg altid tigergrød. Det siger, det er en grød, som er lavet på bitte små frø, som hedder tigerfrø. Og den er meget, meget enkel at lave. Og det anbefaler jeg, at I gør. Hvad er din yndlingsmad, der du vil helst spise hver dag? Det er et grønt salat og en grøn juice. Det er det, jeg spiser hver eneste dag. Er det noget andet råd, som du kan give islændinge? Jeg vil sige, at tænk på naturen. Prøv at spise så sundt som muligt. Og prøv at give tilbage, ligesom alle madrester. Og få dem til at bruge dem til at lave kompost, eller så det bliver jord eller muld. Hvad synes du, at islændinge kan gøre mere af til at vedholde en sundhed livsstil? Jeg mener, det er flere forskellige ting, som vi kan gøre til at øge sundhed på Island. Først og fremmest, vi rører os ikke nok. Mange har jo sådan abonnement i helsestudier, men ikke alle, og vi bør gå mere ute med familien, og ikke mindre verdt er at vi må spise sunnere mat. Vi spiser alt for mye mat som ikke er sunn. For lite grønnsaker og frukt, men
Det er ikke nok at 20% af nationen gjør det. Det må være op til 100%. Hvorfor bliver børn mindre og mindre aktive? Barnene er jo mindre og mindre aktive, fordi det mener at det er for mye forældrenes skyld. For eksempel i et nabolag som vores her i Norge, hvor foreldre kjører barn i skolen. Det er en 700 meter til længste vei. Det er dumt. Barn skulle gå mer, barn skulle røre seg mer, og spille mindre PC på PC'en. Kan du godt lide at spise grisk yoghurt? Ja, jeg spiser grisk yoghurt. Hvad synes du, at islændingerne kan gøre til at vedholde en sund livsstil? De kan gøre en hel masse, og hvis jeg kommer med eksempler, måske 3 eksempler. Det første er, at de kan spise mere sundt. De drikker for mig sukkersodavand, og de spiser for mig slik, og de spiser for mig fedt, de spiser for mig franske pomfritter, og de spiser for mig pizza. De skulle spise mere grønt, og de skulle spise mere frugt. Det er det første, og så kunne de selvfølgelig bevæge sig meget mere. De kunne cykle, og de kunne gå mere. De kunne stige i bjerge, og de kunne gå i svømmehallen, og de kan bruge mindre bil. Og det tredje eksempel er måske, hvis man snakker om sådan psykologisk, og man skal være glad, og man skal være positiv, og man skal passe på sit åndelige, hvad kan man sige? Man skal ikke være deprimeret, man skal snakke om sine problemer, og man skal i sit familieliv skal man passe på at snakke ud om tingene, og hvis man ikke føler sig godt tilpas med sin sjæl, så kan man ikke føle sig godt tilpas med sin krop. Okay. Så bliver børn mindre og mindre aktive. Det er måske fordi, at de bruger mere tid foran TV og computer end ud at lege, eller gå i svømmehallen, eller gøre noget aktivt sammen med sine forældre. Kan du godt lide at spise grisk yoghurt? Ja, det kan jeg faktisk. Jeg bruger græsk yoghurt sammen med hvidløg, og så dypper jeg grøntsager eller kød i det. Så jeg kan faktisk godt lide græsk yoghurt. Spiser du grisk yoghurt? Ja. Spiser du grisk yoghurt? Ja. Spiser du grisk yoghurt? Ja, jeg spiser grisk yoghurt. Spiser du grisk yoghurt?